Hej. Hej og velkommen til YouTuber. Hej. Ja, dag. Hej. Hvad laver du, Flemming? Ja, filmer. Godt. Duns. Men hvad med at sige hej, Hose? Jamen, Ja. hvad så? Nå, men ønsker lige mine hej. Ja. Jeg spiller She. Jeg spiller Wukong. Og Nicolai tog min champ. Okay. Ej, normalt plejer jeg at spille Wukong, men det gør jeg ikke i dag. Ikke i dag. Ikke i dag, ikke i Ikke i morgen. dag. Men måske i går. Olle, jeg har fundet ud af, hvorfor jeg ikke kan gå. Du ikke kan gå. Ja, altså sådan gå, det går ondt i mit ben. Nå, hvorfor? Nej, det vil jeg ikke lige sige sådan. Så Mine boller. YouTubers. Dine boller klør. Nej, det er ikke det. Filmer du egentlig lige nu, eller er du under Nej, pause? jeg filmer. Nå, okay, jeg fortæller det bare bagefter. Er det bare mig eller ham der mindre 58 bare ikke connected? Han har connectet mig. Er han ikke med mig? Jeg håber seriøst ikke, det bliver Wukong mod Wukong. Hvem er det, du spørger om, der er ikke connected? Mindre 58 Han er ikke connected med mig. Er han det ved dig, Hose? Hvem er han? Hose, hvad spiller han som? Hose! Hallo? Jeg har ikke hørt efter. Hose, svar nu, din idiot. Svar. Hose, din klam sol. Nej. Prøv at sætte dit mikrofonstik til, eller sæt den til. Åh. Det er Scooby! Scooby-Doo! Den er Spy Kids. Mine boller er ømme, det er helt sindssygt. Mads, vi filmer nu. Ja, og jeg havde bare lige lyst til at sige det. Jo. Jo. Åh, kæft, det er lad være med at larme. Jeg har i hvert fald sagt, jeg er bot. Jeg er midt. Er I begyndt? Nå, okay, nu kom den. Ja, vi er kommet ind for helvede. Altså, jeg går bort. Jeg er ligeglad. Det er Jeg går godt. bort. Jeg går bort. Jeg er ligeglad. Jeg går bort. Også du skal seriøst være glad for, at du ikke er mig lige nu. Ja, det tror jeg, du tager det. Er du first time? Er du rundt det? Nej, det er ikke det. Dine bukser. Hallo, mand. Nej, det er heller ikke Det det. kan Jeg det har lort fundet ud af, gøre. hvad det er. Det er garanteret sådan en ekstrem pis. Nej, det er det ikke. Det er selve min bolle. Selve en af de der kugler. Så det kan skide en masse. Ej, det gjorde det faktisk også for mig her for 2 år siden. 2 år siden. Det gjorde det bare for 2 uger siden. Det er lige for 2 år siden. 2 uger! Jeg skød mit ulti ned mod dig, Mash. Du har ikke et ulti nu. Du har, Jo, Papa. du har ikke dit uld lige nu. Hvad så Ja, har vi? du har Har ikke. vi Wukong, eller hvad? Ja, vi har det så. Ja, vi har sgu en Wukong og en Wukong. Jeg håber, Wukong tager Wukong.
Og så er du ved at nakke ham, eller hvad? Jamen, Det ligner mere Wukong 2 Olaf. Det kan bare være mig, der ser forkert. Nej, det er bare dig, der ikke er klog nok til at fatte det. Hvad? Og tag over. Godt. Jeg har brugt min tid. Hvorfor fanden har du helt samlet op? Kraft, den er gå væk, Timo. Ej, Olaf, kom nu. Ej, Timo, det er sådan en typisk midtspiller, eller imod. Nej, Timo han er fandme ikke midtplay. Jo, han er. Er han? Ja, han er AP. Lol, jeg havde altid troet, han var noget andet. Nej, han er AP. Skal man være AP for at være midtspiller? Nej, men det er bedst, du vil. Synes jeg. I hvert fald som brand er det godt. Brand, han er AP. Mhm. Men brand kan også være andet end midt. Hvad fuck? Lord, han har spillet sit W til at starte med. Har han? Ja. Men hallo, men, altså, det skal du først gøre, når du får dit Q op i 3, altså 3 først. Jeg fik first blood, måske du af. Nu! Ja, ikke også? Ej, lad være med at angribe ham. Det er det hans W gør. Og flat. Så kan han jo bare stå helt stille bare på Q eller W. Altså, nej, fordi hans Q, det virker ikke på den måde. Hans W, det gør sådan, at han bliver usynlig, og så kan han nå at flygte. Kæft, man, det går, når jeg bare sidder helt stille. Ja, men altså, vi filmer det stadigvæk. Så. Ja, og... Fuck, man spike, den er fed. Skal jeg købe en Black Clever egentlig? Eller skal jeg købe de der sko, der giver Magic Resist? Hvad? Hvilke sko skal jeg købe? Bare dem de viser. Det er de der giver De der blå klamme sko der. Magic. Ja, Magic. Ja, Magic Resist, sikkert meget. Hvis de seriøst får tower, inden der er gået 5 minutter, så bliver jeg sur. Hallo, Hose. Ja. Du kan ikke mene, du stadigvæk har teleport. Få nu flash og ignite for helvede. Vi glemmer det hele tiden. Jamen teleport, det kan du kun bruge. Det kan du ikke engang bruge, når du er level 1, mand. Teleport, det er for bøsser. Pis. Sorry. Sorry. Ja, så godt, dude. Ja, sorry. Altså, sov i. Lå, jeg sov. Sorry. Så I nu. Så I nu igen. Hvad skal jeg med Sivir? Skal jeg så bare gå og top nu? Ja, bare godt top. Godt nok. Jeg kan top og få fat i Shin. Jeg tager ham bagfra. Okay, slap af. Brug dit overpæk. Okay, mor. Kom her, Olaf. For helvede. Og så bliver jeg lidt nogle ting til jer. Olaf, han er mit kill. Sexy Olaf. Du skulle bare lige komme med os. Ja, det er Sexy Olaf. Ej, men jeg fik så shift 2 min Olaf der. Alle mærkelige ting, så sexy Olaf. Mads, for helvede. Hvad? Jeg var Olaf, han kunne lige have nakket mig der, fordi han var sådan sexy gay. Ja, han var lige sådan en... nu har jeg mit Q. Jeg har spækket EWQ. Nej, det skal du ikke gøre. Ej, så er det jo for sent. Du skal spække EQ, nej, ulti og så W. Okay. Du skal først spække i dit W, når det er, du har dit ulti. Hvorfor det? Fordi der er det bedste, der har du brug for det. Du har ikke brug for det lige nu. Det er kun fordi det første gang du spiller ham. Prøv at læse, hvad spilsene gør, i stedet for bare lige... Ej, den ser fed ud, den vil jeg have. Ja, men det var heller ikke sådan, jeg gjorde, vel? Nej, men du læser ikke, hvad spilsene gør. Først skal jeg spille Wukong, du skulle lige læse, hvad fanden lort du gjorde jo. Altså, der er ingen i den her bush med.
Kommer du og hjælper? Ja. Hvorfor står FK? Fuldstændig random pis. Nej, jeg hopper ikke på. Så er der ingen, der sagde, du skulle. Skulle jeg? Det var der ingen, der sagde, du skulle. Okay. Og jeg hader egentlig bare Chef, fordi hun er så ringe. Ikke klam. Og ja, okay, men altså. Okay. Kæft, det kører for os. Ikke engang sexy Olof kan nok også. Okay, jeg går midt, så hvis det er. Ej! Jamen hallo, man. Okay, nu kommer Sevilla igen. Se Og det kan godt være, der kommer SS. Ja, det kan være. Kan jo være. Så de begge... Der kan være mange Shin han er død for et stykke tid siden. Han er stadig kommet tilbage. Han er ikke gået ind i kamp. Seriøst. Han er ikke kommet hen. Han er sikkert AFK. Det er bare Volibear, der kommer hele tiden. AFK dude. AFK dude. Jeg vidste. Ej, kan jeg ikke bytte med Sevilla? Vil du gerne i en hyt? Ja, så kan jeg få en lille Timo. Ej, okay, men Timo han er bare level 7, jeg kun level 4. Så man godt kunne nok komme alligevel. Fuck, hvor så meget Timo han skader på Sevilla. Sorry for KS. Jeg hedder Nikolaj Hose, og jeg KS'er hele tiden, for jeg kan ikke bare kæle på andre måder. Så dårlig er jeg nemlig. Det er sådan, du er, Hose. Nej, jeg tror dig. Jeg siger, ja, Nicolaj Hose. Jeg siger, ja, Hose! Ja, men du KS'er stadigvæk. Hvorfor løber han nu? Men det løber. Det gjorde Olof. Han løb. Det er fandme gås. Det var det ikke. Og det var det bare, jeg hoppede på ham. Ja, jeg skød et skud på ham, før du hoppede på ham. Okay, det så jeg ikke. Så det havde faktisk været kurs, du havde taget ham, det. Nej, det havde faktisk ikke engang. Det havde ikke engang været kurs for nogen af os. Hold din kæft. Hold din kæft, eller gør sådan her. Kommer lige en pipfuld derhen. Kan du faktisk få sådan en lille pipfuld der, det. Ja, så kan du kraftedeme op fryse fast i det. Ej, hvad? Men så kommer Timo her. Hvad gør mit uld? Dit? Det er hvor du drejer rundt, så kaster du dem op i luften, når du rammer dem. Seriøst? Ja. Det er fucking Fed, godt. mand. Det er fucking godt. Det er ligesom, det er ligesom at stunne dem, altså. Ja, sådan der. Ja, kom nu, du ved jo godt, du. Mads, lad være med at gå på dem. Men du skal kun bruge dit W, når det er, du er i, når du er ved at dø. Det ved du godt, ikke? Ja, det vidste jeg slet ikke. Det er det bedste tidspunkt, du kan bruge det. Det der, det er hans ulti. Jeg kan godt lide, at Oliver han ikke er død en eneste gang. Det kan jeg også godt lide. Jeg kan godt lide, jeg kan godt lide, at den eneste på hele vores team, der ikke var du. Ej, så har jeg ikke nok mana til mit ulti. Jamen, jeg skal lige skyde det på ham. Så kommer jeg og prøver, ikke? Jeg har ikke nok mana. Ja, fed, mand. Mads, går du ikke med og hjælper mig med at få noget mana buff? Eller, nej, det er ikke engang på den her side. Pis. Fuck, hvor er det klart, man. Din skyld, Wukong. Det er min skyld. Husk det. Ikke dig, altså. Det er min skyld. Det var Max. Denne gang er det ikke din skyld. Det er Max. Det var Max. Det er Max Pili. Nej, det var Max. Max Brussi. Jeg kan ikke lide Wukong, han er der. Og det var fail. Jeg troede det var ham, Søren. Nøj. Mads, bare lad ham. Nej, lad ham blive, Mads. Lad ham blive. Fordi Tav, de kan godt se dig, mens du er usynlig nemlig. Okay, det vidste jeg ikke. Og du har tilfældigvis meget mere mænd end jeg har. Jeg har 66, mand. Jeg har 34. Timo skader meget. Timo, gå med. Okay, hvem har feedet Timo? Det har Sevilla. Ja. Jeg kan ikke lide ham. Hvis nogen spørger, hvorfor hun er feedet, ikke også? Fordi hun selv insisterer på at gå i midt.
Jeg har 37. Ja. Det kan jeg godt lide. Det er verdensklasse. Er det? Nej. Jeg skal lige se, hvad hans dans er. Haha, der er sjældent af på. Eller sådan livet. Seriøst? Hvad? Nu har deres... Hvad var det? Okay, Der er sjældent... Sibir, okay. Der er sjældent har quittet han livet. Altså, Sibir, hun har faktisk ikke engang feedet ham. Har du ikke været død til ham en gang, eller hvad, Hose? Det var vist til... Det var til Simo. Ja. Det er også lidt din skyld, at han er så feedet. Lad mig se. Jeg skal tilbage 25% af det. Ej, hvad, man? Fuck dig. Samme dyr, Olaf. Behøver det Olaf? Ja, Men men han så forsøgte det ikke var at ikke mig. dræbe ham. Ja. Wukong tager Wukong. Jeg tog Olaf, She tager Olaf. Fuck, det Ja. er vildt at sige. og jeg har stadig ikke været død. Seriøst? Jeg har en 3-0-0 score. Jeg har en 1-1 score. 111 score. Jeg har en 5-1-1 score. Ha, Hos, du var død en gang. Ej, det er en dårlig score, du har, mand. Mads. Jeg bruger dit fucking W der, mand. Det var der, du skulle have brugt dit W, fordi det her var... Det er bare en troll om for vind. Kæft, man. Filmer vi stadig. Ja, vi gør. Fed, man. Filmer du med Fraps? Jeg håber, jeg filmer med bu. Selvfølgelig filmer jeg med Fraps. Fraps. Jeg skal ikke filme Wukong lige have... Så har Wukong lige brugt sin... Hallo? Skal jeg købe en Black Clever, eller hvad? Ja. Okay, så sparer jeg op til en Black Clever. Ja, så skal du købe den der lige ned til 3. Sparer du op til klaver? Den der Revenants, den giver et eller andet underligt. Det er lidt ligesom en double-bladed økse med sådan... Ja, Den. den giver noget lifestyle. Ja. Og jeg kan finde på at bare skrive mit ulti et eller andet sted hen. Eller mega random sted hen. Spar. Du må Så det kan jeg huske, en Nashien gjorde der, hvor jeg spillede med... Jeg tror faktisk, det var dig, eller så spillede vi med en eller anden Nashien eller noget. Nej, mit ulti misser ham. Oj! Så du det, Mads? Du er tæt på. Det var lige forbi ham. Jeg vil lige have kået, så det var derfor. Brug dit W. Nej, jeg glemte at flygte fail. Fuck, men det var lige ved at ramme ham jo. Kæft. Hvor tænkte jeg, havde ramt ham, men så havde du fået ham. Ja. Eller så jeg har fået ham. Ja, nu nakker de tower. Hvorfor dør jeg så? Hvorfor er I så dårlige at dø? Det er et godt spørgsmål. Jeg er på sådan en teamstats nu på grund af jer, mand. I kan ikke give mig skyld. Hey, jeg står kun i gæld til 3 af de der kill. Ja, I kan ikke give mig skyld. Alle andre, det er de andre sag. Det er en ting, vi godt kan blive enige om, fordi det kan I jo ikke. Kom. Ja, jeg er lige blevet slået af en eller anden pik. Okay, klar. Jeg har prøvet at nice om her.
Det er godt lavet. Det er godt, jeg ikke lige noget på mit night for mig. Okay. Nej! For helvede, mand. Prøv lige at se dit liv næste gang. Ja, undskyld, det lagde jeg ikke lige mærke til. På Det grund af er dig, meget fedt. på grund af dig lagde jeg ikke mærke til mit liv. Skal man egentlig have meget heal som har heal som Wukong? Er det noget, siger man skal have en Guardian Angel? Nej, Nå, det er ingenting. står der bare, jeg skal have. Nej, du skal købe den der nedenunder Black Clover. Altså, hvad er der nedenunder Black Clover? Er der ikke sådan Der er den der... orange økse ting? Jo, der er sådan noget orange rundt om i hvert fald. Ja, hvor meget koster den? Altså, hvis du bare køber sådan helt. Der koster den 2.700. 100 mere end Black... nej, ikke Black Clover. Altså, det skulle gerne koste 3.800, når det er. Men det er, du ikke har købt nogen som helst ting til den. Nej, det gør den ikke. Det skulle den gerne. Hallo, hvad hedder den? Mads, så kan jeg lige prøve at søge på den. Prøv at høre så. Nej, du behøver ikke at gå derop, jo. Du kan bare kigge. Ja, det ved jeg. Jeg nakker bare lige ud af menu. Den hedder Ravenous, altså Ravenous Hydra Mili Only. Altså, rave, eller hvad sagde du? Ja, Ravenous Hydra Mili. Ja, jamen, det er den, du skal have. Ravenous. Det er den, du skal have. Okay, du prøver bare at nakke Wukong dernede, eller hvad? Ja, ham er meget villig ærlig. Nej, vel? Du ramte, Ola. Olga. Du nakkede Olga. Og Wu. Olaf, gå væk med dig. Okay, hvem er det, der laver den der klamme lyd? Det er Hose. Hose, gå væk med det. Hvad har du gjort? Hvor seriøst? Jeg tænker på, at det er dig, der laver den. Så lige det der, Mads. Så du det der? Ja, det er fucking godt. Jeg står bare her og recorder i stedet for. Og hvad med, du fik Olav? Ja, jeg fik dem begge. Den begge Olav. Jeg har været død én gang, Mads. Nu er den skov ødelagt. Ja, det er kun en masse. Okay, jeg er faktisk i gang med at købe en Phantom Dancer, eller hvad? Nej, jeg skal ikke. Jeg ved du overhovedet, hvad du skal købe til at sige. Ja, jeg har spillet den før mange gange før. Jeg er i gang med at købe Infinity Edge, det var sgu. Nu er jeg bare sådan her. Jeg har spillet den rigtig mange gange. Okay, nu sidder Jeg skal købe til. altså, nu sidder jeg sådan her og tænker, hvorfor Hvordan er det køber nu lige, jeg man styrer hende egentlig? Altså, nu sidder jeg så og tænker, hvorfor køber jeg AB til hende? Det skal du ikke spørge mig om. AP, undskyld. Nej, det er AD. Ja, jeg vidste det godt. Jeg havde lige glemt, hvad det var, vi snakkede om her. Ja, Mads. Hallo, ham der den ene, han gemmer sig i busken herovre. Fuck, det er godt set, Mads. I virkeligheden er jeg meget ensom. Tag til hånden. I virkeligheden er jeg meget ensom. Ja, Mads. Hvad er det nu fra? Det er fra Phineas og Ferb. Ja, det står bare der, man er Tower. Jeg skulle lige have Tower. Mads, jeg skulle lige have Tower. Hvordan fanden skete det? Jeg slog Olaf, så døde jeg bare. Hvor meget liv havde han? Ikke særlig meget i hvert fald. Nok til at dræbe mig, og så dræber jeg ham lige efter, selvom jeg faktisk ikke har stået og kigget på ham. Hvad mener du, at jeg står og kigger på din stav, der så kravler væk, når det er?
du ikke lagt mærke til det? Jeg har ikke lagt mærke til det. Når man dør, så... Nej, Når du dør, ikke? Og så prøv at... så prøv at kigge. prøv at lægge mærke til din stav, der bare løber væk. Nej, men jeg synes, den kravler sådan væk. Det er sådan... Jeg synes, den kravler væk som sådan en slange. Ja, det synes jeg, det er underligt. Det ser fucking godt ud. Det Ej, ser nu godt har ud, jeg- men jeg jeg er har- også underligt samtidig. Så jeg har kun Nej. 7-2 score. Nogle gange fik ja, jeg man. Prøv lige at feed Timo endnu mere, ikke også? Prøv at se, han scorer. Og volleyball, de spil. Ja, prøv at se, Timo scorer godt. Den er 11-1. Ej, ja. Ej, vel. Ej, vel. Altså, det er min replik. Find din egen. Altså, jeg har dræbt ham en gang. Mener jeg. Det kan jeg finde ud af i videoen. Ja, det har du. Det var dig, der fik ham. Ja, nemlig. Det lød jeg mærke til. Ja. Det var bare sådan, yes, vi fik Timo. I har til næste. Fuck, der er bare SS i midt, det er helt sindssygt. Det var ikke jeg, der fik Timo. Jo, det var. Det var mig. Nej, det var mig, der fik den altså allerførst. Jeg fik først. Det finder vi ud af i... Nå ja, det var det faktisk, ja. Var det? Ja. Jeg finder faktisk ud af filmen, skulle jeg til at sige. Eller videoen, eller ja, det er det faktisk. Mads, hvad med at komme ind og hjælpe med? Jamen, jeg kommer bagfra. Jeg kommer hjem. Det er godt lavet. Hvad var det, du sagde, Hose? Var det dig, der havde fået Timo, eller hvad? Ja. Nej, det har jeg lige gjort. Ja, men du mig, der fik ham først. Jeg fik ham lige nu. Første gang fik jeg ham. Hjælp! Fucking ting. Det var ham, der blev dræbt som først blandt. Lorte bjørn. Jeg har en bjørn efter mig. Jeg har sådan en hvide bjørn efter mig. Ej, vel? Ej, vel? Jo. Ej, vel? Nå, du døde. Og så fik jeg Ja, det ham. er bare sådan, what the fuck? Og så fik jeg ham. Mm. Eller man kunne også, sådan kunne man jo også gøre. Every single ladies, every single ladies, every single ladies, every single ladies. Fik godt lige ham. Hvad Hose, det er ikke så sjovt, når det er en selv, der bliver kurset, hva'? Jeg tror ikke, det var mig. Jeg tror også ikke, det var mit kill, det der. Det var det. Var det? Var det så? Det var så... Nej, der er intet, der er mit kill. Jo. Alle kills falder ikke til mig. Jeg kurser dem bare. Ja, ved du hvad? Det siger de sgu alle sammen. Jeg har 10 træsår nu. Jeg hørte da ikke Oliver sige det. Olli Silje, han koger sig for vildt. Nej. Hallo, jeg siger, jeg KS'er altid. Intet kill er rent mig. Det er noget, jeg har KS'er. Det kan vi godt blive enige om, da. Det er det ikke. Ja, netop. Hose, Mads. der er intet kill, der tilhører Hose. Nemlig, Er det rigtigt? det er altså Alle sammen tilhører mig. Kun mig alene. alting. Undtagen det der første, jeg havde på Timo. Nej, det var mit. Nej, det var bare Jo, det var KS. Der er intet kill. Hallo, Hose. Lå du ikke mærke til, at han skød sit uld igennem hele banen og ramte Timo? Hallo, jeg skrev mit ulti lige gennem banen, da der var, jeg var level 1. Så, Og ramte Timo. nu skal vi have ham der i idioten nu. Ej, Hose! det KS. Det KS. Ved du, jeg hader seriøst Hose lige nu. Mads, nu går Hose blot så klar. Midt, helt alene. Ja, det er fandme i orden. Sig vi, du må klare. Nej, med Hose, det er dig. Hose, du kurser os alle sammen, så må du kraftedeme også selv klare det. Mads. Som jeg sagde, jeg eksisterer på KS. Ja, og så gør det. Hose, helt seriøst, gør det en gang til, ikke? Og så reporter det seriøst. For det er til at brække sig over. Ved du hvad? Og hvis der er andre, der KS, så er det sådan, ej, Det er vi okay. skal have dem ned på et eller andet tidspunkt, så det er det vigtigste. Ja, faktisk. Ej. Ja, men altså, bliver kurset dig, så gør det rigtig meget. Men altså, er det bare lige en lille Gavin, så gør det ikke så meget, jo.
Ej, seriøst, Gern? Så står Gern bare. Ja, han stod bare og kiggede på mig. What the fuck? Kom videre i dit liv. Okay, hvem fik Wukong? Ja, det var ham. Det var også Timo. Hvordan fik Timo Wukong, når det var, jeg stod og angreb på ham, mand? Lol, han døde ikke. Når var det mig, eller hvad? Ja. Nej, ikke dig. Det var Timo. Nej, deres Wukong. Timo fik mig. Deres Wukong. Det så jeg ikke. Det burde jeg nemlig have fået, fordi jeg dræbte ham. Men så er han bare... Hvad har han købt? Ej, oh my god, så åbner shop. Der er fugt! Lige når jeg har Han været har inde købt... i det, og så åbner jeg den igen. Men altså, han har købt en Bloodthirster. Hvem? Ja, deres Wukong. Er det der galt? Han har kun købt 2 ting. Seriøst? Ja. Nu skal jeg lige finde ham, jo. Ja, han har købt Whittleston. Ej. Det kalder jeg fandme en dårlig Wukong. Det er sikkert first time. Ja, det er nok. Jeg er bare mega ringe i dag, kan jeg sige. Den går det bare lort til. Jeg er altid ringe. Ja, det er det hos. Min mor. Hvad er det med din mor? Hun er i Tyskland. Oh my god. Hans mor er i gang med at føde, det er derfor hos. Ja. Jeg ved godt. Jeg vil fuck du af med de ku der. Ved du hvad, Paulsen? Nej, men det ved du, kan jeg mærke. Kan du Min mærke mor det? er også i Tyskland, og ved du hvad? Det er sammen med din mor. Det er det. Det vidste jeg godt. Ja, det vidste jeg faktisk godt. Ej, det vidste jeg da fandme også. Kraft. Hvad Ej, har Hose- Timo Hose, lige købt? Vi ligger også lige Hvad ved har under han lige... Ja, hvad har han lige købt dem runes og hele lortet? Han må have købt et eller andet. Han må hack. Ja, Timo han har runes. Han har runes, ellers kan han ikke klare sig så godt. Nej, han har ikke runes, han har rune. Har han rune? Han har købt en rune. Han har rune? Altså Kevin Petersens storbror. Nå, ham rune. Ej, din mors rune. Ej, Din farmors rune. Ja, jeg hedder faktisk Rune. Det vidste du ikke, min far gjorde det. Nej. Skal du kræfte med dig? Ej, Hose. Det er kos. Nej, det er ikke KS, det var TS. Tagstil. Det var cheese. Det var cheese, Hose. Run, bitch! Run! I'm running! I'm running, my friend! Altså, jeg sidder bare her og fryser dem rigtig fast, når de kommer. Oh my god. Jeg slår Han er dem. løs, så løber Hosik, og så dør han. Han er bare den første, der døde af alle sammen. Hose. Run it. Olli! Hallo, Hose. Hose, du har set godt af det. Hose, du har set godt af det. Så er det en gang trav. Hvor du kakke nu? Nej, vel? Så Fuck, det er godt, det der, Olli! Bruger det mit dobbeltvind i det hele? Fuck, Jeg brugte mit dobbeltvind i det hele. fuck, det er pænt. Ja, Mads, jeg lige nu, altså in-game, der er det 15. og outgame, der er det bare 16, 17. 17. Nu skal du komme med for godt i gang, er du med? Ikke fordi det er så højt level, men altså, de skal ikke tage alle sammen. Lol, det er bare 7 level så end mig, så nej, det er slet ikke højt. Altså, jeg ved ikke, vi har faktisk filmet i en halv time nu. Allerede. Ja, allerede. Lidt mere. Det kommer til at tage 1 milliard år om at uploade. Ej, Det gør det faktisk. jeg tror, jeg Hallo! Hvad med hjælp mig? Hose står bare der og kigger. Ja, det er du ret i. Det tager en evighed, det er sådan en halv times video. Og men det er Hose, han står altid, når hver gang mig og Hose vi spiller, han står altid bare og kigger på dem. Hallo, jeg brugte lige mit æg på ham lige inden du døde. Men okay, næste gang skal det nok blive. Dit E på ham. Ja, Hvad fuck skal du bruge dit E på ham for? fordi at det gør ham lidt langsommere. Brug dit Q, din idiot. Hvad er det for noget lortehjælp, jeg får? Jeg er død. LOL! Ah, LOL! det Det hedder- der, du ved væk fra mig. Det hedder ikke lortehjælp, det hedder hårshjælp. Er Ved det du hvad, lort? hushjælp, det er intet hjælp.
Ja, netop. Det vil Hallo. sige doven hos. Mads, Hose ved ikke, hvad hjælp er. Jeg er doven. Jeg får doven til at vide det. Altså, det er ikke fordi, du får doven til at vide det. Din farmor. Din farfars far. Hallo, det er ikke fordi, du får doven til at vide det, det er fordi, du får doven til at... Din Til at få det at farmors vide. farmor. Din farmors farmor. Din fars Farmor? mor. Hvad fuck er det? Hallo, din fars mor. Min far havde ikke nogen mor. Mor. Jeg sagde din farmor. Havde din farmor ikke en gård? Farmors. Hallo, hvorfor havde din farmor ikke en gård? Ved mig? Alle dengang. Det er bare sådan en skidetysk. Alle dengang, hvor ens forældre de var børn. Der havde alle bare en gård eller noget. Hvad? Ja, det er rigtigt, Paulsen. Alle havde en gård dengang. Men det er ikke løgn. Seriøst. Og alle, da ens forældre de var mindre og sådan noget, der havde alle bare sådan en gård eller noget. De havde i hvert fald en eller anden form for stort hus. Kom så, Wukong, du har bare med at få ham. Nej, for helvede, Mads. Nej! Når han står stille sådan, så er det fordi, han bruger sit E. Det er godt, det Nej, der. sit W, undskyld. Brug dit W, Mads. Ja. Hallo, Paulsen. Det var ikke klart. Prøv at tænke på, hvis jeg ikke har brugt mit uld på ham. Nej. Jeg fik lavet lektier. Jeg ved Jeg godt, fandt ud af, hvad man skulle. Man skal gange. Nej, David nævner en med tæller. Mads, nu kan du aldrig godt ikke høre den, idiot. Jeg ved godt, hvad det er for navn. Du snakker om brygger. Tillykke. Det gør Det gør han ikke, man. Snakker om 4 tal. Slet ikke. Han dør. Vi snakker om min farmors gård. Jeg synes ikke, havde nogen gård. Men det havde hun. Nej, hun boede inde i byen. Hun var en af de eneste, der boede inde i byen engang. Nej. Prøv at se Timo score, mand. På grund af, at I ikke hjælper nogen, når de er ved at blive nok af Timo. Han har altså en 30-3 score. Ja, det er der ingen, der kan gøre noget ved, vel? Jamen, I kan da prøve at hjælpe folk, når de er ved at dø af ham. Han er 30. Og jeg hørte, at han fatter bare minus af det. Hose han stopper sgu da bare fuldstændig op med at snakke. Jeg ved ikke hvorfor, men... Okay. Deres Wukong, han er fandme ringe. What? Hvad sker der for deres Timo? Han har købt liv. Okay, han har kun købt attack speed og liv. Timo køber godt nok det forkerte til ham, mand. Det var en pis god skov. Altså, jeg er ligeglad, jeg løber ind igen. Jeg løber bare ind i dem og dør! Ja, men altså, I hjælper... Altså, de andre hjælper jo ikke. Jeg er død. Ja, men altså... Så jeg siger bare, jeg kan lige så godt løbe hen til Timo, og så dør jeg ham jo. Jeg skulle have liv. Og Det er næste gang også, så tror jeg bare løber direkte ind i Timo, og så bare stopper op. Løber direkte ind i mig, så stopper du. Og men løst, man, det er det fandme der også... Bare fordi du havde lyst. Det er det fandme også noob-team der. Dem vi er sammen med. Prøv at se, Gavin score 5-5. Og Sevias 0-9. Hallo? Spil noget LOL noget oftere, for helvede. Yeah, we should have it on. Mads, du mangler at sige KS. Nej. Jo, fordi jeg KS'ede en. Det rager mig. KS, jeg kan ikke klare for helvede. Godt, jeg kan have det. Fordi jeg have det? Mathias han ikke er med. Så du kan ikke tale bare på grund af, at Mathias ikke er med. Jamen, han bliver nødt til at sige det. Du bliver nødt til at sige det for mig. For dig. Hvis du ikke siger det, så er det jo, så bliver det jo bare... Så det er jo sjovt at KS. Men så må jeg lade være med at sige det. Hvorfor? Jeg elsker KS. Fordi jeg kan lade være med det. Hvad er det så okay? Prøv at lade være med at kæbe det et par gange. Hvorfor?
Bare fordi jeg er god til KS med hende. Altså, man skulle tro hos, ikke? Og han var professionel KS'er. Han kunne få job inden for KS. Fedt. Du får 1 million kroner for hver 10 kurs, du laver. Seriøst? Så har man fandme et godt betalt job der. Så må jeg bare Du lade får mig hvad, Mads? 1 million. Så lad mig KS, så lad mig KS, for ellers kan jeg tjene de der 10 millioner der. Mads, der skal have 10 millioner. Der skal have 10 KS in one game. Så får du 1 milliard. Nej, så får du 1 million. Så lad mig KS 10 gange i et game, så deler jeg 5 millioner med jer. Nej, Jamen det gider jeg ikke. Jeg har bare KS. Og bare sidde og spole en video igennem, så hører du ikke bare en KS hele tiden. Det er KS. Det er KS. Report. Det er KS. Report. Det er KS. Det er KS. Report. Okay, det var bare dit kill, Mads, det var. Hvorfor er der ingen, der lægger mærke til Timo heroppe? Fordi han er så lille. Fordi vi tør gå imod ham. Det er kraften farligt. Det er farligt, sagde jeg sådan noget. Det er jo så godt. Brug dit ulti-punkt for helvede hos. Ja, det er klart nu, vel. Okay, nu. Hey! Mit det er næsten lige brugt. Ja, nu kan række dit ulti heller ikke hele vejen gennem banen, vel? Nej, men det gør de der hoster, så har jeg lagt mærke til. Ja. Nej, mit gør ikke. Mit Det kører sådan en kæmpe stor bue, faktisk. Lige nu, der kører den fra mig og ned til Ashi. Ja, Ashi, det er så mig. Ja, Olli. Til Olli. Som så hedder Ashi, ikke Ashi. Ashi. Weird. Ja, altså. Og så tænkte de på, at Timmer kommer lige bag dig snart. Fuck. Kommer. Kommer Timo. Hjælp nu! Jeg er bange for Timo. Ja, jeg bliver jagtet af Jeg Simon. kommer. Hvor Altså, hvis det var ikke skulle opdage det, ikke også, så bliver jeg faktisk jagtet af Simon. Men de bare står der. Jeg er ligeglad. Timon kommer jo ikke, vel? Hallo, han kommer jo ikke, mand. Nej, det gjorde Mads. Ja. Endelig for en gang skyld, ikke mig. Hvad skal jeg nu køre? Det er samme. Du kan stadig have Dons blade, som du havde til at starte med. Hvad skal jeg så købe bagefter? Hvad er der mere egentlig? Hvad er der mere, Mads? Der er en Trinity Force. Jo, køb en Trinity Force. Ja. Bare for sjov, bare køb den for sjov. Hvad? Bare køb den for sjov. Så ser man rigtig bare på, når det er lidt der. Kommer du ind der? Hvad mand? Pentakill! Okay, bliver det quarterkill. Penta er bedre end quarter. Jamen det bliver altså kun et quarter på grund af, at Shin han er ikke inde. Han er lige ved gamet. Altså, der er ingen af os, der kan få den. Der er ingen af os, der får kortskilt, fordi Timo, han er. Ej, seriøst. I har ham bare. Ja. LOL! Ej, KS Sevilla. KS Sevilla. Ja, det var mit kill. Det er KS Sevilla. Ja, for det var mit kill, Husse. Hun stod bare og kiggede den helt anden vej. Ja, så det pludselig så. Der! Han har ikke noget liv! Her er der en god chance for at få et kill. Mit aller første kill. Kasten. Som det er ens tredje kill. Hvor mange kills har du bare, Husse? Jeg har 9. Ja, jeg har 13. Jeg har 8. Jeg har godt nok en lortescore, en 13-10 score. Jeg har en 8, 17, 11.
Ja, det skulle jeg til mig skyld. Jeg har sådan noget lort. 13, 10, 7. Det er lidt bedre end min. Oh wow. Ej, seriøst, Gavin. Han er fuld liv, så står han bare og recorder. Ja, det kunne være noget penge. Fuck. Den havde jeg ikke lige set komme. Og så kommer Mads bare. Nej, Det var bare ikke mig. siger vi. Servier. Det var dig, der fik, det var dit kill. Med mit? Nej, det var Mads'. Det var det bare. Det var Mads' kill på grund af hans ulti, det reddede ham. Det reddede hans bare. Gør så, vi tager den. Vi tager Timo. Ja. Og det gør vi ikke. Jo, vi gør. Ja, nu kommer Timo er deres bedste. Ej, okay. Sorry, ikke I- nej. Godt, jeg ved I det to bare. ikke var, I to er bare de klammeste at spille med. Det er helt vildt. Ja. Og men I to i kurser bare hele tiden. Lad være med at løbe efter ham, Mads. Du kan ikke nakke ham. Jamen, jeg vil simpelthen kunne. Og men det man, Mads, nu har du og kurser mig for en rigtig god chance. Ligesom Hosen har. Men jeg vil faktisk kun have hjulpet dig. Stadigvæk. I KS og i KS. Sådan er livet bare, Mads. KS er KS. Det er det jo. Altså. Jeg skal faktisk sige, det er kraftet mit kill, det der. De skal væk, de der minions, der ikke får at se på dem. Ja, I ved ikke, at vi taber den her, eller? Hvorfor surrender vi ikke bare? Fordi jeg får ikke lige så mange IP ud af det. Nej, ja. Men det kan de jo vel ikke. Nej, men altså, jeg vil gerne have IP, selvom vi taber. Nå, ja. Det er godt, de holder stand. Altså, uanset hvad, jeg siger nej, hvis der kommer en spændende. Fordi vi kan stadig nå at vinde. I skal holde stand, ellers så får I med kødhammeren at gøre. Det var mit kill. Altså får I med gevær at gøre. Sluk. Du får min stav. Ja, Mads, prøv at trykke kontrol 1. Hvorfor? Prøv at gøre det. Så kan du sige, at han får med staven. Ja, Timur går bare efter vores Nexus. Du havde ham næsten også. Nej, Gavin havde ham næsten. Du havde ham også næsten. Nej, Gavin. Stadig. Teamwork. Me too.